Hej alle sammen, det er Nabia her, og jeg er enormt beæret over at blive spurgt om at skrive den officielle sang til EM i herrehåndbold 2014. Det har jeg gjort, og den er blevet sindssygt god, så jeg glæder mig enormt meget til at dele den med jer alle sammen, og heldigvis går der ikke særlig lang tid, før det får lov at ske. Men indtil da, så skal I passe rigtig godt på hinanden, hold jer varme, og vi ses til EM i herrehåndbold 2014 lige om lidt.